is why I'm hot. This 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 is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. I got a feeling. Dirty. Filthy. Nasty. You nasty. Too dirty to clean my act up. If you ain't dirty, you ain't here to party. Godmorgen. Karoline. Selvfølgelig. Hadja. Oh, ja. Mads. Rim. Ja. Mikkel. Tobias. Liv. Mads. Har du noget, du skal sige? Det er jo ikke godt nok. Hvornår kommer du nogensinde til tiden? Line? Ja. Og Bertel? Og Ja. så kommer sent helt ind. Nå, det gør ikke noget. Bare sæt dig ned. Stoffer? Mathias? Iben, hvad har du lavet i weekenden? Jeg er glad for, at du spørger. Jeg var jo selvfølgelig til gymnastikstævne og Alexander. Ja, jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men han er jo gammel elev her på skolen. Han brillerede fuldstændig fantastisk. Han fik toppoint af dommerne. Jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg lige selv har haft et finger med i spillet. Det er okay, I ikke er med til idræt. Jeg kan godt se ideen. Hvis I nu så lige bare går ud og løber 5 runder i motionsrunden, og så kommer tilbage igen, så er det okay, I ikke er med. Ja, Okay? det er helt fint med os, ikke? Så løb, piger, løb! Nå, værsgo, Jus. Tak. Nå, Jules. Jeg tror også, det er tid til, vi tager tilbage. Ja. Men det skal også se lidt realistisk ud. Nå. Her vil vi godt gå. Vi er her nu. Skal vi tage til et løb? Ja. Så helt, nu har vi løbet. Nå, det var godt. Jeg kan da også se helt svedte. Ja, det er jo også Vi tog 6 runder. Ja, og så har I da været hurtigt. Ja. Ja, det er godt gået, synes jeg. Godt gået. Gotta get that. Gotta get that. Boom, boom, boom. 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 Gotta get that. Boom, boom. Ej, det er håndbold. Det er rigtig hygge nu.